Hvorfor kommer hun ikke? Otto Britt, hun er død. Kan du godt huske jo, det? Jo, selvfølgelig. Men hvorfor kan hun ikke lige tage og få lov til at komme? Alle de andre, de har fået lov at få deres kærester på besøg. Undtagen mig. Og jeg har spurgt pænt, det har jeg. Hvor skal denne her være henne? Nej, denne her. Hej, Inger. Ja, jeg sidder lige sammen med Otto og til Horsens. Og det skal være lige nu. Jamen, det er bare fordi, vi sidder ved at ligge... Jamen, jeg tager dig hen med det samme, ikke? Godt, hej. Ikke så hårdt, for fanden. Sådan. Ja, der ligger den rigtig godt. Prøv lige, Otto, jeg er nødt til at køre nu. Hvad er det for en bil, du kører? Kan du ikke godt snakke med dem om at hun kan komme bare én gang? Okay. Du er min ven, Allan. Det er godt, Otto.